alle sammen, og velkommen til den her video. Den her video, det er et haul, og jeg ved, hauls, det er noget, I alle sammen derude elsker, eller i hvert fald de fleste af jer elsker. Og jeg har købt en masse lækre ting her på det sidste, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at vise jer. Og lige nu er jeg i hvert fald på no buy, fordi jeg har købt ret meget, og jeg skal til USA helt lige her om lidt, så der skal jeg også helst have købt nogle ting. Lad os bare komme i gang med det her haul. Jeg tror først, jeg vil starte med ligesom at vise jer alle de læbe ting, jeg har købt, fordi jeg har været i lidt forskellige butikker, men jeg synes ikke rigtigt, det sådan ligesom hænger sammen at vise de ting sådan i den rækkefølge af butikker. Nå, men den første læbestift, jeg har købt, det er den her. Den er fra W7. Som I ved, så har jeg også en anden W7 læbestift. Den her, der hedder, det er så deres matte kollektion, og den hedder Lady Luck. Og jeg kan lige prøve at lave en swatch her på min hånd. Fuck, det var et dårligt swatch. Den har en meget nude, lyserød tonet farve, som er sådan ret meget læbefarvet i sig selv. Den første gang, jeg tog den på, der kunne jeg ikke se noget, fordi det ligesom var min egen læbefarve. Men hvis man bygger den op i et par lag, så får den lidt mere sådan lyserød, brunagtig tonet farve. Og den er rigtig fin og lækker, og den holder faktisk også fint, og den koster 25 kroner i normal, så... Den næste læbestift, jeg købte, er den her fra H&M. H&M's læbestifter er helt fine, jeg mener, de koster 80 kroner. Jeg blev bare lidt snydt af farven. Det er også en matte læbestift, den her, men jeg troede, at den var mere, som den ser ud, sådan en brunlig-rødlig farve. Men det var den ikke. Jeg kan lige prøve at swatche igen. Vi kan se, at ved siden af den anden, så er det en meget rødlig postkasserød mat farve, og jeg ved ikke, den klæder mig bare ikke. Jeg er ikke så meget så rød læbestift, men altså, okay, nu har jeg en rød læbestift. Det havde jeg ikke før. Det er vel bare noget, man bare skal have på en eller anden måde, men det har jeg nu. Den sidste ting, jeg købte til læberne, det er ikke så meget sådan en læbestift-agtig. Det er noget, I alle sammen godt kender. Det er Baby Lips. Og den her, den er simpelthen min yndlingssærlige Baby Lips, jeg har. Det kan godt være, nogen siger, at Baby Lips er gået af mode. Der er ikke nogen, der bruger Baby Lips mere. Men jeg elsker Baby Lips. Den her, den dufter himmelsk. Altså, den dufter af cherry, og jeg elsker cherry. Og du vil tænke, hvorfor fanden vil du swatch din Baby Lips? Men ja, det er jo fordi, hvis du ikke kender Baby Lips, ved du, jeg tror du gør. Men altså, de giver lidt farve, dem her, som andet farve. Så jeg prøver lige at swatch den ved siden af mine andre læber. Læbefarver. Man kan måske svagt se, at den giver sådan en lille pink glans. Men det er et glans, som jeg rigtig godt kan lide. Jeg synes, den er rigtig fin, og på læberne ser det helt vildt frisk og flot ud. En anden ting, jeg har købt, som jeg gerne vil sammenligne med noget andet, det er, at jeg har købt ting fra MAC. Og det var fordi, der var sådan udsalg noget, magasinet noget, men jeg har købt Soft & Gentle Highlighteren, som alle herinde på YouTube bare siger, er den bedste highlighter, eller i hvert fald en af de bedste. Så jeg elsker highlighter, så den bliver selvfølgelig nødt til at prøve. Jeg har den på lige nu. I shine bright like a diamond, men jeg synes ikke, at den personligt er lige så god som min anden highlighter, Mary Luminizer. Den er ikke ny, jeg vil bare lige sådan sammenligne dem. Mary Luminizer er en mere guldtonet, hvor den her er mere bronze. Jeg synes ikke rigtigt, at den er for mørk til mig, Soft & Gentle. Det er bare sådan lidt det, at jeg synes, der skal mere på, før den giver et shine. Så den er måske lidt mere naturlig til min hudfarve, hvor nogen vil synes, at Mary Luminizer er mere naturlig eller unaturlig eller op her. Jeg er i hvert fald bare mere til Mary Luminizer. Den er selvfølgelig også billigere, så det er måske også lidt heldigt, men den fik jeg i hvert fald tilbud, og jeg er selvfølgelig rigtig glad for den, for det er altid dejligt at have mere end bare én highlighter. Især når jeg er så vild med highlighter. Noget andet, jeg købte fra MAC, det var endnu en Mineralize Concealer, for den er jeg super glad for. Det er bare lige en tone mørkere end den, jeg bruger normalt, fordi at jeg jo skal ud og rejse, jeg får noget farve, det er snart sommer, så tænker jeg, okay, jeg skal have lidt mørkere. Så det her, det er NC20, hvor jeg her ved siden af har NC15, og man kan godt se en close-up af dem, at der er lidt farveforskel på dem, men det er ikke det vilde. Altså, det er virkelig ikke særlig meget. Så har jeg en lille sjov kikser, jeg købte i normal. Jeg ved ikke, jeg har set det, men man kan få sådan nogle hoveder, gummihoveder-agtige, som man kan rense børster på under vand. Ja, de er super smarte. Og jeg så den her i normal, og så tænker jeg, hey, det ligner da lidt sådan en til at rense børster med. Det var det så bare overhovedet ikke. Det her, det er en cleansing ting til ansigtet. Så at den skal puttes på ansigtet til at rense ansigt med, og det ved jeg, at min hud, den vil blive vildt irriteret over. Jeg prøver at rense børster med alligevel, jeg har ikke prøvet det endnu, men den er meget blød, så jeg aner ikke, om den overhovedet kan bruges til noget som helst. Men jeg kan selvfølgelig give et review på, om den faktisk virkede til det, fordi den er jo fin nok, hvis den virker, altså. Så har jeg været i Matas, og de ting tænker jeg godt, jeg kan holde forholdsvis samlet. Der har jeg købt min yndlings, all time yndlings mascara, Volumine Lashes Soul Couture fra L'Oréal Paris. Den har jeg snakket om en million gange, så jeg tror ikke, jeg behøver at sige særlig meget om det. Andet, at det er min all time yndlings mascara, og den var på tilbud, mener jeg, så den bliver nødt til at købe. Den er lækker, skøn, dejlig, fantastisk, og alle burde prøve den her, den er. Så har jeg også købt min all-time yndlingsbryn blyant, fordi det er jo også noget, man render og mangler. Den er fra Gush i farven Grey Brown, og den giver en rigtig fin nuance. Der er overhovedet ikke nogen rødlige undertoner af. Jeg synes, den er lidt at arbejde med, så god bryn blyant. Så har jeg vist også snakket om det et par gange før, men jeg er parfumeallergiker. Så jeg har været Matas og købt en shampoo, en luksus shampoo uden parfume. Jeg har også købt, den gad jeg bare ikke lige tage med, sådan noget parfumefrit shampoo fra sådan noget, med sådan noget frozen tema på. Men den er virkelig, virkelig dårlig, har jeg fundet af. Så
den gad jeg ikke engang vise. Den er bare cute, det med Frozen, men jeg blev nødt til at gå i Matas og købe min yndlings parfumefri shampoo, fordi altså, den dufter jo ikke noget, men den er rigtig, rigtig god. Den sidste ting i det her samlede haul, det er den her grønne trøje. Jeg ved ikke lige, hvor meget man kan vise af den, men jeg kan sige, at det er nøjagtigt den samme trøje, jeg har på lige her, bare i grøn. Og den her trøje, den kan også få sådan i kajegul, og den er fra H&M, og jeg elsker den helt ufattelig meget. Den har den egentlig også ret ny, men jeg tænkte, det giver lidt mere mening at vise den i grøn, fordi den orange har jeg vist i to andre videoer, tror jeg. Så det er i hvert fald nogle trøjer, jeg virkelig elsker. De koster kun 80 kroner stykket, og de er vildt lækre. Jeg har snakket om den røde her før, eller orange før, så behøver jeg nok ikke uddybe så meget. Men så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med, for den her video, den er egentlig færdig nu. Og hvis du kunne lide den her video, må du gerne give den et like. Og husk at subscribe mig, så du ser mine videoer i fremtiden. Hej hej!